Jeg vil ganske kort vise, hvordan man tegner en vektor i 3D, og hvordan man finder vinklen mellem to vektorer. Først så vælger jeg 3D-graf, og får så grafbilledet her, som vi kan rotere. Jeg vil nu indtaste en vektor. Hvis jeg kalder den med et lille bogstav, så ved GeoGebra, at det er en vektor, så jeg kalder den lille a, og indtaster vektoren som koordinater. Jeg laver vektoren 1, 2, 3, og som man kan se, så ved GeoGebra, at det drejer sig om en vektor. Som udgangspunkt bliver alle vektorerne sorte, så jeg vælger lige pilen her, og farver vektor a rød. Jeg laver nu en ny vektor, vektor b, som er lige med 2 minus 1, 4. Den var der. Roterer billedet, så man kan se de to vektorer lidt bedre. Så man kan se, at der er en vinkel mellem de to. Den vil jeg nu finde. Jeg vælger vinkelværktøjet her. Klikker først på vektor a, som er den røde, og så på vektor b. Og får så nu at vide, at vinklen mellem dem, som man kan se hernede på figuren, er 45,58 grader.